sammen, velkommen til den her video. I dag, der laver vi blender-video og laver Danmarks bedste smoothie, mand! Så vi laver spille ud med håndene for at se, hvem vi skal være sammen med. Og drikke den her vidunderlige smoothie med. Det første hold, det består simpelthen af Noah og Victor her, og de starter simpelthen med at lave smoothien i dag. Så jeg har simpelthen været ude på mark, og jeg har simpelthen været ude på en mark her og mælke en ko. Så det sker her. Det er fint. Ja, tak du. Hvis man altså ikke kan få strikket sin smoothie i slutningen af videoen, så har vi en straf med verdens stærkeste chili her. Så vi skal finde ud af, hvad drengenes første ting bliver. Vi spænder. Det er spændende, det her, hva'? Det er spændende. De ser her. Nutella! Put it in Nutella. En god klar, det er god. Anden ting simpelthen, anden ting. Anden ting her. Hvad er her? Slik! Så det slik, vi har med i dag, det er lidt specielt, fordi Victor har haft det nede i ganen og... For halvandet år siden. Og det har vi simpelthen her. Her der har vi simpelthen vores vingummier. Vi er gamle. Yes, det er fint, det er fint. Vores tre ting. Vindruer! Okay, det kunne være. Hey. Salt og peber. Det er for meget sige mand. Okay. Men det er bror. Ja. Salt. Ej, tak. Til at sidde på min. 4 ting. Så lad os se, hvad vi kan få her. Let's fucking go! Oh my god, skumfiduser, bro. Skumfiduser. Her skumfiduserne skal simpelthen lige her. Så det er femte og anden sidste ting her. Anden sidste salt og peber, det nej. Og så her, vi har vores femte, men anden sidste ting her. Femte ting. Vindruer. Vindruer, bro. Der har vi simpelthen vores vindruer. Vindruerne. Det er farmens dreng, det her. Ketchup. Sidste ting. Sennep, ketchup og det hele. Agurk, bro. Agurk. Er det den her, eller sådan lidt med? Ja, bare den der. Det her, det er det final result, så skal det tid til at blende. Så vi har fundet ud af, at Victor, de skal hjem til Victor. Vi har simpelthen ikke noget at drikke af, så... Ja, så nu skal vi skynde os lidt. Vi ses. Skal vi gøre noget? Jeg tænker, vi gør noget ved den. Noget chili i. Ja. Så vi putter noget chili i, simpelthen. Og man må ikke røre sig i øret, så det er lidt risky for mig. Det kan de jo selvfølgelig se. Nej, bare gør det. Det er fint. Ej. Nej, det kan man ikke. Man kan ikke se det. Så er vi klar til at blende. Kan man høre noget salt, tror jeg? Det er fint, det er fint. Så nu skal vi putte lige meget op i hver. Jeg klubber mig, mand. Det er til mig så ordentligt luksus. Det er dårligt. Vi er kommet til de strik, så... Lad os se, hvad det kan. Nej, I putter chili i. Hvad har jeg puttet i? I putter chili i. Men det er ikke så slemt. Nej. Jeg drikker ikke det deroppe, så. Jeg drikker det heller ikke op. Hvorfor kan vi smage det med det samme? Det er fucking stærkt! Smag det her, hvor man siger det. Jeg kan drukke det, hvis der ikke er chili i. Simpelthen, der har vi meget større. Han er helt... Nej, drik mælken! Karl, han skal lige smage deres smoothie her. Der smoothie for at se, hvad synes vi? Det er ulækkert, det der på. Så er det vores tur til at lave en smoothie her, og det kan kun gå dårligt herfra. Okay. Første ting. Simpelthen marmelade. Fuck, det er godt. Marmelade. Fuck, det er godt. Så Anders spin her. Please. Nej,
Nej. Skal feste. Karl, helt i. Stik råbrød, et stik råbrød, et stik råbrød. 3 ting her. 3 ting. Så videre. Marmelade. Det fine er på brød. Skumpeduser, skumpeduser. Okay. Ikke det værste. De 2 her. Nu, der skal være den næste. 4 ting. Okay, hvad kan det? Simpelthen. Banan. Ui. Den er lidt grøn, så ja. I får æren at åbne den. Jeg kan ikke. Den er lidt for grøn til at kunne åbnes. Så var den er lidt grøn og lidt hård. Oj, den ser faktisk god. Ja, tak. Nu til den 5. 5. ting, bro. 5. ting her. 5. ting her. Tokyo! Ja, du prøver bare. Lidt mand. Ej, Karl. Karl, ikke. Ja, sådan der. Sidste spænd. Sidste ting, bro. Det kan. Lige, det går godt så. Fuck, det er Jeg stikker på grund. Rosiner. Jeg stikker. Bare film ham der. Det var fucking skidt. Rosiner. Ja, tak, du. Det skal simpelthen gyndes nu, og Er det okay? Skal vi godt drikke det? Ja, okay. Så er vi kommet til... Jo, mindre I skal spise en Kom nu, mand. Kom nu, Shabab. Bare drik. Oj. Så vi ses alle sammen. Vi kører ud nu. Er det en af de hele tidligere? Skal du spise chili? Ja. Oj! Ellers er det at spise chili. Vi chilien her. Vi har simpelthen fået Jeg er handsker så på. farlig, at man må handsker på. Det er farfar. Jeg tog den mindste her, så Karl... Jeg har taget den største. Ja. Så bare... Skal vi bare begynde? Skal vi gøre det samtidig? Ja, kom. Det er bare en peberfrugt, kom med det. Ja, det er bare en peberfrugt, faktisk. Det er bare en peberfrugt. Det er faktisk bare en peberfrugt. Så spis. Ja, det er klar. Det er klar. Er vi klar? 3. Karl, så du en bid? Jamen så selv. Advar! Du skal se det her, Mary. Se. Bro, krammer! Hvor lægger fucking stærkt der på? Øj! Okay, så det du gør nu, ikke? Du filmer mig igen, og så siger jeg sådan, det er ikke engang slemt. Tak fordi I så meget alle sammen til den her video. Husk nu at like og subscribe, for vi bliver ved. Vi går tilbage om et år, så ses i næste video. Hej.